Så er vi lige ved at være der. Skal Lone og Eline være med til en lille limbo? Nej. Det er for sent nu at være med, piger. Ja, vi kører en limbo. Yes, det er godt. Ja, kom, ja. Så er vi parat. Vi kører den et par gange, så alle når at komme igennem, og så kan vi jo se, hvor lavt den kan blive, før at I rasler ud, eller rasler igennem. Så kører vi. Det ser rigtig godt ud. Wow. Og hvis vi så kan få fat i Lasse med videokameraet, han er der simpelthen allerede. Yes. Nu kan jeg se, det er ved at blive lidt svært for forældrene. Dyrker de sport eller badminton? Yes. Er musikken okay høj? Husk nu, at I må ikke skubbe hinanden. Det er ikke sjovt. Og så er det jo Susie og Vinnie, der står og holder pinden. Så det er jo faktisk dem, der bestemmer, hvor langt I skal ned. Jeg kan se, at der er mange piger, der har prøvet det før. De har den rigtige bevægelse. Og din bamse må også gerne være med. Hvor er det dejligt at se, at så mange der er med. Det er simpelthen skønt. Det er stadigvæk let for dem, som er under 1 meter høje.
Det ser godt ud det der. Og det der, og det der. Wow. Yes. Ja, nu begynder man at se lidt mere baglæns til at se. Flot. Ej, hvor godt. Ja. Og den var god, den der. Ej, hvor er jeg dygtig. Whoopsie, yeah. Whoopsie, yes! Var der en, der kom igennem? Var der en, der faldt ud? Har alle klaret det? Jeg skal lige skifte nummer. Vi kører en gang til. Det er godt at have noget silikon i. Og så mens I danser limbo, så kan I jo tænke på, at I stikker. Og mens så længe, så skal I danse med en kæmpe stor ballon imellem jer. Så kan I tænke på, hvordan I skal gøre det. Der er også en, der har fået før, der kan jeg sige. Jeg synes faktisk, de voksne også skal have en slikbus. Er det ikke rigtigt? Når nu de er så gode til at danse limbo. Whoopsie! Onkel Claus! Ej, hvor ser det flot ud det der, ja. Wow! Nej, jeg kan virkelig se, at der er nogen, der har prøvet det før. Der kom en frø! Det skulle være lidt mere lige på pinden. Synes I er lidt højere end pinden? Ja, hvor flot. Ej, og det er de der to piger, de kører på glas. Sådan. Jeg tænker, jeg skulle have taget nederligget på. Men det er frisk. Jeg synes, det er frisk. Hvor er det godt gået. Der er mange måder at danse limbo på, og hvem har egentlig sat reglerne? Hvem har bestemt, hvordan man skal danse dem? Se, så er det jo faktisk jer som danser derude, der bestemmer, om I vil mere, eller om I skal stoppe her og så sige, at alle sammen har vundet, at alle skal have en slikpose. Hvad så? Danser vi mere? Mere limbo. Okay, vi kører igen. Og det var nummer 14, ikke? Jo. Det er godt at have en bamse med, når man danser limbo. Der kommer flere og flere rigtig fede måder at gå under sammen på. Alle de kreative forældre. Ej, det var flot det der. Wow! Hvor er det godt. Det er lige før vi laver vores egen Vild med dans her. Det var også godt stået under det her. Wow! Så. Kom så, Tanja. Nu er vi under hoftehøjde. Ej, det var flot. Så. Ej. Nu skal løbe på.
høre den 4 gange. Skal vi høre den 5 gange? Slikposer. Så er der slikposer. Må jeg se, om jeg kan huske, hvor jeg gjorde af dem. De er jo lige her. Skal jeg hente... Så mens I lige nyder, hvad der er nede i poserne, så spiller vi lidt musik for jer. Og så gør vi så småt klar til en ballondans. Og jeg tror, at I sjældent har set så store balloner i hele jeres liv. Kæmpe store balloner, som Vinnie har været ude at købe. Vi spiller lidt J-Kid for jer. Har du fået slik? Ja. Der er 2 slikpinde, det er Tanja. Tanja har også fået slik. Hvorfor kan Du kan bare lægge den her på bordet. Skal du smage den her? Nej. Ja, vi kan vælge sammen med den. Du er færdig med at ryge nu, ikke? Den forstod jeg så godt. Godt, okay. Det må være rimeligt, at jeg har godt med leder, altså. Hvad var det, I var glad for, at jeg ikke filmede? Er du det? Så siger hun, ja. Og jeg kan se, at der også er videokameraer på. Aldrig har set så mange kæmpe store balloner før. Wow, hvor er de flotte. Så alle de børn, som gerne vil være med til dansekonkurrence, de kommer op. Og jeg synes faktisk også, at